stadigvæk bruger deres ekspertise. Godt, mine kære alle sammen, hvor ser I fantastisk godt ud. Tak fordi I kunne komme. Sikke mange smukke mennesker på et sted. Jeg kan mærke, at mit hjerte siger banke, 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 hvor det smukt. Og vi lover jer, at I bliver lukket ind. I skal ikke stå her hele dagen. Klokken 10:10 åbner vi dørene, når værtsfløjten lyder. Og frem til da skal vi så ikke fortælle kulturværftets historie og se nogle af hovedpersonerne heroppe. Fordi hvad satte hele det her i gang? Hvad er det, der ligger bag? Hvad er det for en vision og mission? Hvad er det? Hvad kan man bruge sådan et hus til? Og jeg vil bare starte med at læse fra 2004, hvor byrådet vedtog dette projekt. Nu skal I høre godt efter, mine damer og herrer. Jeg synes, det er smukke ord. Kulturværftet skal være et kulturelt center for kundskab, kreativitet, udfoldelse, oplevelse, uddannelse og identitet fyldt med liv i alle døgnets vågne timer, 7 dage om ugen. Det skal være stedet, hvor mennesker mødes, børn, unge, voksne, de lokale, turisterne med andre ord. Mødestedet for det lokale og det globale. Kan det lyde smukkere? Mine damer og herrer, velkommen til. Sådan skal det være. Fordi ånd og sjæl og sundhed går hånd i hånd. Derfor er det også godt, at vi har nogle banner i dag, der viser, at der er andre steder, der også skal gøres noget. Men kærlighed, sundhed, det kræver, at vi også putter noget i vores hoveder. Så er vi raskere og måske har færre dage med stress, hvis vi lige kan lægge os heroppe og læse en god bog. Og jeg kan høre, der bliver råbt, det er godt, ud med det. Alt, der er på hjertet, det skal ud i dag. Der er ingen censur her. Der er ingen censur. Godt. Så nu er der. Må jeg spørge dig om noget? Spørg mig om noget. Ja. Godt, jeg har et spørgsmål til dig. Ja. Hvem kom egentlig på tanke med overhovedet at starte det her? Hvem tænkte, hvad skal vi bruge disse bygninger til? 1983 stod det tomt. Hvad gør vi? Og der har jo været mange diskussioner. Ja, det må der har været mange møder. Og det er mange år tilbage. Det er mange år tilbage. Det er dengang vi var rigere. Og der er jo sket. Det er den her beslutning til. Men rigdommen er på vej tilbage. Det er den kommer, det siger alle. Lars Løkke og alt muligt. Nu skal I høre. Hvem kom på tanken at bygge det her kulturværft? Det kunne jo godt være interessant. Jeg synes, vi skal møde herrerne. Vil I komme herop? Især vi har jo vores tidligere kommunaldirektør, Flemming Jensen. Hvor er du henne? Han må gerne komme her. Flemming Jensen? Nej, se der. Og så har vi Flemming, godt at se dig. Du skal have en kammer. Velkommen til. Hej, hej. Og så har vi jo også vores tidligere borgmester, Per Tersbøl. Ja, der kommer Per. Jeg tror, har lidt glas heroppe. Velkommen til. Og så har vi Jørgen E. Hansen, tidligere viceborgmester, nu byrådsmedlem. Velkommen til. Hej, velkommen til. Har vi eventuelt en lille mikrofon? Ja. Og vi kunne godt tænke os lige at spørge jer, hvordan fik I denne her idé? Ja, vil du starte med at svare på det? Ja, jeg skal gøre det kort jo, kan jeg forestille mig. Her skulle være Søfartsmuseum, det havde været planen i 8 år. Vi arbejdede med landskabsplan, voldanlæg, broer, omlægning af havnen, og der fik vi hul på Realdania i december 2002. De sagde så, skal vi ind og være med og investere derude, så skal I som kommune gøre noget her nu. Og det var det, der satte gang i at lave et kommunalt kulturcenter. Og det, der lå i tankerne, fordi vi har jo et fantastisk slot her med en stor historie, så det her sted kunne ikke bare blive til lejligheder eller et center, indkøbscenter, vel, der var. Det var jo det, vi i dag kan prise os lykkelige for, fordi det er egentlig Lone Dybkjær, vi kan takke for, at der i dag er boliger, og kan man sige, stedet for de få, men stedet for de mange, og dermed også fortsat Folkets Hus, som det har været med værft gennem mange år. Men de blokerede for vores planer om at lave boliger og erhverv her på området, og så blev det til kulturel anvendelse, og det er en lykkelig udgang i dag. Det er jo derfor, vi står her i dag. Har I noget, I gerne vil tilføje til det? Nej. Så giver vi den videre. Jamen, når nu jeg står hernede, så kommer jeg jo til at tænke på, at jeg foreslog, at der skulle være 60.000 kvadratmeter boliger, indkøbscenter og kongresshotel. Så blev det 40.000. Til sidst var det 20.000, så tog Flemming og jeg og den daværende borgmester Knud Axelsen ind. Og så var det Lone Dybkjær kom et kvarter for sent. Og så sagde hun, jeg stod og børstede tænder. Og så tænkte jeg, ved du hvad, der skal ikke være der noget deroppe. Det skal være sådan en chateau, eller noget i den retning, med sådan lidt for og sådan noget lignende. Og embedsmændene, de sagde sådan. Og Knud, han kiggede på mig, han kiggede på Flemming, han kiggede på Hasse, og det var også 4, var derinde. Så sagde han, så går vi sgu. Så gik vi. Men jeg er en af dem, der altid har skældt mine kollegaer ud inde i Folketinget, og hvem der nu ellers har været minister.
Jeg må nok sige, at Lone Dybkjær, Svend Auken, Møller, min egen minister, de tre har stadig holdt fast sammen med Folketinget i, at det skulle være noget som det her. Så egentlig er det dem, vi skal takke. Stor hånd til dem. Tak. Og tak. Har du også lige hurtigt ord? Ja, det ville være mærkeligt at være politiker og ikke skulle sige noget. Jeg skal gøre det kort. Tillykke med det, Helsingør. Godt. Sådan skal det være. Vi skal lige spørge hvad gjorde I så i en konkurrence? Da I ligesom en fandt ud af nu. arkitektkonkurrence, var det ikke noget med det? Fortæl lidt om det. Jo, så startede det jo med lokalplaner, og det næste, det er jo så arkitektkonkurrence. Og en stor verdensopspændende med 150 firmaer, der bød ind. Ja. Spændende. Jamen, jeg synes, vi skal møde arkitekterne bag. Mine damer og herrer, tag godt imod Anders Thyrestrup, Anders Strange, Torben Skovbjerg Larsen, Thomas Hjortlund Svendsen og Thomas Pedersen. Pas på, scenen er glat, så det er farligt at være heroppe. Velkommen til jer, drenge. Godt at se jer. Vi ser bidraget ud. Fine arkitekt. Må vi ikke spørge jer? Hvem er I? I havde det her gamle værft, og så skulle I bygge et spritnyt kulturhus. Hvad tænkte I? Hvad inspirerede jer? Og vi skal lige høre, hvad hedder I? Det er da lige meget, hvad de hedder. Nej, der er nogle der, hvor der er alle sådan at høre, hvad de hedder. De hedder Anders og Thomas. Nej, firmaet. Vi hedder Art Arkitekter. Ardak, sådan der. Godt, Ardak. Yes. Godt, hvad har inspireret Hvad inspirerede jer? Jamen det gjorde selvfølgelig stedet, det gamle værft, frem for alt. Og selvfølgelig også den fantastiske beliggenhed her ved havnen og med Sundet og Kronborg lige ved siden af. Og så selvfølgelig også den fine gamle bydel, som værftet også ligger lige oppe af. Så det er helt klart stedet og helheden og de her helt unikke rammer. Og det er sådan historiske vingesus, der er omkring det her, både med Kronborg og selvfølgelig med hele den store betydning, som vi ved og ved at være kommet her efterhånden rigtig meget, har betydet rigtig meget for byen. For eksempel, når man nu ser på sådan en trutmorgen, der går ud her, hvad tænkte I der? Vi tænkte nok, eller noget vi har tænkt, det er, at der er lavet firkantede kulturhuse nok i Danmark, og især i København. Så vi tænkte, lad os da prøve med en anden form, og se hvad der kommer ud af det. Og når man nu, så tænker vi også, at der er blevet lavet skibe herinde, og kan nogle af formerne give mindelser om skibsbyggeri. Det er jo det, der er sket her. Er det aluminium, det der? Ja, det er det. Ja. Og nu står vi under sådan et borgsbyde her, kan man forestille sig, når man kommer ind, som tager imod stævnen på et skib. Og sådan er der masser af former og steder, og det er blevet til diamanter, til prismer, til grotter og you name it. Alle de her trekantsformer i hele huset. Og det er jo nok det, vi synes, der har været det væsentlige. At lave et sted, hvor der er oplevelser for alle, ung som gammel, stor som lille. Så det er et gennemgående tema med... Det er helt klart et gennemgående tema, og det er både sådan i formerne, men det er også i planerne, som I ser det. Og de er sådan inspireret af stedet her, nogle af de linjer, der er fra dokkerne og ravelinerne over for Kronborg. Så det er et forsøg på at vise, at der sker altså noget nyt. Det er kulturen, der kommer ned på værftet, og det smelter sammen forhåbentlig i en eller anden skøn, kontrastfyldt enhed. Så vi har allerede nævnt det smukt. Du er inde på det med energien og dynamikken, som man fornemmer, når man står her. Og det er lidt sådan det nye og det gamle. I dag, kan man godt sige, fordi der er ikke så mange, der kan se det. Nej, derfor så fortalte jeg lige om de der omgivelser, men dem, der bor her, de kender dem jo godt. Ja. Men jeg kan faktisk lige sige, er der nogen, der ligger inde med nogle aluminiumsplader, der forsvandt for nogle år siden for 200.000 kroner? Hvis nogen af jer herude kender nogen, der kender nogen, så vil vi gerne have dem tilbage. Nå, det er jo helt anden historie. Men I er jo blevet styret nogen. Der er nogen, der ligesom har skulle styre jer, drenge. Når I først, det kræver jo noget ro på. Altså, visioner er jo skønt, men der kræver også en styregruppe. Helt klart. Godt. Måske en styregruppe... Skal vi ikke se alle de nuværende og de tidligere styregrupper? De er jo svære at styre sådan nogle arkitekter, så der har været brug for en del mennesker. I må godt komme herop. Hvem er det blandt andet? Malene Carmel, Paul Bernd Jensen, Hans Andersen, Ib Kirkegaard, pæn goddag, borgmester Johannes Hæk. Velkommen til. Bente Duncan, Katrine Vennelbo. Velkommen til. Ja. Jeg tror, har klat heroppe. Velkommen til. Ja. Godt, jamen hvor vidunderligt. Det er styregruppen. Skal vi give dem en hånd? Velkommen til. Er der en talsmand i styregruppen, som måske vil fortælle lidt om måske den tidligere styregruppe? Hvem kan ligesom melde sig på banen der? Her har vi... Hvad har været den store udfordring i at styre dette
Mit navn er Poul Bern Jensen. Jeg var tidligere radikal medlem af byrådet og har desværre ikke været med de sidste år. Men vi blev meget optændt af det her projekt, fordi det projekt på samme tid fastholder minderne om det gamle værft, fordi bygningerne er meget langt bevaret, og samtidig så sætter det et mål for det, der er målet for Helsingør, en ny og kreativ fremtid med masser af økonomi, masser af nye arbejdspladser til afløsning af de traditionelle arbejdspladser. Det, der var udfordringen, det var egentlig at få det på plads inden for de økonomirammer, der var, og så i øvrigt holde arkitekter, entreprenører og videre sige, at vi har en tidsplan, og den skal holdes, og det har vi haft voldsomt god hjælp fra kommunens teknikere til at gøre. Og vi skal jo lige minde om, det er jo et arbejdsplads, som rent faktisk skaber flere arbejdspladser. Er det ikke også rigtigt? Bygningen i sig selv skaber arbejdspladser, men det allervigtigste er, at den her form for kreativ aktivitet og kulturcentrum, det gør, at mennesker og virksomheder, de ønsker at flytte til Helsingør, have et hovedsæde, masser af gode arbejdspladser, som vi har plads til i Helsingør. Vi har ikke plads til de store virksomheder, vi har plads til mange små virksomheder, som alle sammen vil nyde den perlerække, vi har fra Kronborg til Søfartsmuseum, til Kulturcenter og videre over til Domkirken, Stengade og hele det historiske Helsingør. Det bliver simpelthen omdrejningspunkt. Hvornår er det Søfartsmuseet åbner? Det åbner om 2 år. Okay. Så gentager vi hele seancen her. Ja, det godt. Så kommer vi alle sammen. Skal vi ikke lige spørge borgmesteren også? Om vi skal bare høre, om du er med på at hjælpe os lige om lidt. Ja, naturligvis. Jo, han skal om med at klippe snor lige om lidt, og indvige det her officielt. Det er stor fornøjelse. Og er det spændende, spørger jeg som en sportsjournalist. Ja, rigtig spændende. Har du noget, du vil sige nu, eller? Jamen, jeg vil kun sige, at det er jo også klart, at i dag kan man jo se konflikten stadigvæk mellem skulle vi eller skulle vi ikke. Men det er her jo. Nu er det her. Nu skal vi bare løfte i fælles flok og sige, det her, det er simpelthen vejen frem for Helsingør. Sagen er der bare nu. Det er bare rigtig godt. Så rigtig tillykke med det her. Tak for det. Tak. Ja, og vi skal også nå at se dem, der hjælper styregruppen, og det er embedsmændene, og det er dygtige folk, og de kommer her. Det er Peter Grønholdt, Claus Bo Frederiksen og Jørgen Sprogø. Kom nærmere. I er herovre, I kommer derovre. Fantastisk. Velkommen til. Godt at se, at der står ham land heroppe. Velkommen til. Godt. Og som embedsmand, er der en af jer, der måske har lyst til lige at svare på, hvad har det krævet af jer for at få det her, for der har måttet være noget snak i baglokalerne? Det krævede vores liv de sidste 10 års tid med at rådgive om indhold, om processerne, om økonomien selvfølgelig, og mange ting. Og så hele den koordinering, hvor Søfartsmuseet jo kommer ind, Kulturhavn ligger der, Kronborg ligger der. Det er det, der gør det her projekt helt unikt, så det har bare været en fornøjelse at være med. Og så skal du lige vide, at jeg holdt op med at være kulturdirektør 1. maj, så nu vil jeg nyde det her som borger. Så jeg har nydt det både professionelt og nu som borger og skatteyder. Så skal det være. Held og lykke med det. Og du ser jo sund og rigtig godt ud, så du kommer til at blive fantastisk at se dig boldre der hernede. Der er nogle fat boys, hvor du kan slænge dig og læse nogle gode bøger heroppe. Peter, hvad mangler vi nu? Ja, vi mangler jo faktisk... nu har vi et hus. Nu kommer det allervigtigste. Hvem skal være inde i huset? Hvem er det, der skal bo her? Ja. Vi skal jo biblioteket. Der er jo flere hundrede, vi nu vil kalde herop. Kan I ikke bare alle sammen komme op? Biblioteket og Kulturværftets sekretariat. Ja. Der er også en café, og der er et værftsmuseum. Må vi ikke se alle jer, alle biblioteker op til daglig, til hverdag? Ja, velkommen til. Kom nærmere. Værsgo, kom ind. Værsgo, har klat heroppe, så I ikke snubler. Og velkommen til jeres nye hjem. Har I brug for en hånd her? Kan I klare det? Værsgo for en hånd. Kom nærmere. Værsgo. Tak. Hej. Velkommen til. Værsgo, har det klat heroppe. Velkommen til. Det vi nu havde tænkt, det var, at vi skulle have dem, der ligesom har bygget huset her, fundet på det, og dem, der skal have det i den her side, så vi ligesom danner sådan en symbol. Og så skal nu vil vi jo gerne have alle jer heroppe, fordi det vigtigste er jo brugerne. Men der er ikke plads. Du må stå dernede. Det skal vi så ikke i virkeligheden nu ligesom lave et rødt bånd mellem? Der er et minut tilbage, så det skal vi. Hvor har vi båndet her? Ja, godt. Og vi skal have en saks og en borgmester. Har du noget måde at holde i den der? Så ruller vi der. Har vi en saks og en borgmester? Ja.
Og hvis I holder herover, det er ligesom jer, der